Hej med dig, jeg får jævnligt spørgsmål per mail eller sådan i forbifarten om et eller andet til den klassiske herremåde, og så svarer jeg efter bedste beskub. Jeg tænkte, nu vil jeg prøve sådan at rekonstruere 20 af de sådan typiske henvendelser, jeg får, og så forsøge at svare sådan umiddelbart på den. Lyt med! Hvordan fik du interesse for klassisk tøjstil? Jeg tror, det begyndte i gymnasiet. I hvert fald, hvis det handler om klassisk tøjstil. Jeg har altid haft noget med beklædning. Da jeg var lille dreng og spillede fodbold, gik jeg enormt meget op i tøjet, og at der var 3 striber på mine shorts, og hvis jeg kunne få en fodboldtrøje fra England, var det helt fantastisk og sådan noget. Men sådan det klassiske, det tror jeg, det må være gymnasiet. Jeg kan huske, at der var en fyr, som gik i sådan, hvad skal man sige, sådan klassisk landligt tøj, altså fløjelsbukser og skjorte og striktrøje. Det synes jeg virkelig kunne noget. Desværre kunne jeg ikke finde det tøj selv, så jeg fortsatte ligesom i det almindelige tøj, som alle andre gik i, hvilket var noget med noget jeans og måske en skjorte og sådan noget. Da jeg så begyndte at læse, så kom jeg tættere på, og jeg husker helt konkret for eksempel, jeg var nede på Harder på gågaden i Aarhus, hvor jeg fandt nogle ret utrolige striktrøjer, som jeg tænkte, wow, det er simpelthen, this is it. Det, der var så specielt ved dem, var, at der ikke var nogen designerdetaljer på. Det var ligesom bare sådan fuldstændig som en striktrøje skulle være. Og siden så er det sådan accelereret, kan man vel roligt sige. Hvad tøj går du mest i? Men det må være jakkesættet sådan set. Altså jeg går næsten til sådan mandag til fredag. I mit civile liv, der går jeg med jakkesæt som regel. Det sker, jeg går med en sportsjakke, for eksempel en blazer, og i vintertid kan jeg godt tage en tweedjakke på. Men reglen er jeg et blåt eller et gråt jakkesæt, sådan som man jo klassisk gør inden for den klassiske tøjstil. Og så kører jeg sådan noget variation over det. Hvem er verdens bedste skrædder? Det er jo et stort spørgsmål, og det kan man selvfølgelig ikke sige. Altså jeg plejer at vente på den måde at sige, at du bliver nødt til ligesom at anskue tingene lidt inden for det første inden for sådan traditioner. Altså du har italiensk tradition, du har engelsk tradition, og du har noget mere sådan en fransk tradition, og du har også noget tysk tradition for eksempel. Og hvem er de bedste inden for de forskellige traditioner? Jamen det kan man jo ikke rigtig enes om. Altså jeg synes også, man skal skelne mellem det aspekt, der hedder sådan rent teknisk færdighed og kunden og forståelse for snit og tilskæring og tilpasning og sådan noget, og så et eller andet sådan mere æstetisk og designmæssigt. Hvad man kan hvad skrædderen kan på den front. Og så er der også noget, der hedder service. Det skal man faktisk ikke undervurdere. Altså skrædderens villighed til ligesom at prøve at få tingene helt på plads. Så kan jeg jo godt begynde at sige, jamen Malcolm Plus er den bedste, eller Volkmar Arnulf er den bedste, eller Francesco Guida er helt fantastisk. De er alle tre virkelig dygtige skræddere. Altså, det er de. De skrædder jo alle ældre herrer, dem jeg lige nævnte for eksempel. Så det der med alder, det mener jeg, altså det har jeg altid, jeg er altid, det vil jeg indrømme, moderat skeptisk, når jeg møder en ung skrædder. Man kan være heldig, at han lige har en fornemmelse for den figur, man selv repræsenterer. Men generelt, så har jeg meget større tillid til ældre skrædder, det må jeg sige. Nærmere kan jeg ikke komme det, beklager. Hvad er forskellen på italiensk stil og engelsk stil? Ja, det er en af de gamle klichéer, vil jeg næsten sige, inden for herremåder. Der ligesom er sådan en italiensk tradition, og så er der en engelsk tradition. Og jo, der er måske noget om det, eller det er der jo, hvis du ser på skrædderiet, så er de her meget sådan lette konstruktioner, meget tætsiddende konstruktioner, jamen de er fremherskende i Italien, især cirka fra Firenze-området og ned efter sydpå. Og op nordpå er der lidt mere struktur. I England, jamen der er de mere robust lavet jakkesættene, mere sådan lidt mere fyldige, de er lidt længere, der er lidt mere hvide i bukserne og sådan noget. Men i dag i den her internationale verden, så skal man passe meget på med sådan ligesom meget firkantet og lave sådan skel mellem traditioner. Der er meget blanding undervejs, og moden har stor betydning. Det er selv inden for skrædderiet sådan, at smallere, også i England trods alt, altså når moden nu generelt er smal. Hvad er din favoritkombination? Det kan jeg ikke sige. Det skifter. Det skifter. For tiden har jeg meget det der med varianter over blå. Altså du har et blåt jakkesæt, du har en lyseblå skjorte, du har et blåt slips, du har måske en blå lommeklud, og så et par klassiske sorte sko. Hvilke sko kan du anbefale? Det er igen formålet. Er det forretningssko, du er ude i? Selvfølgelig den her Oxford-sko, som jeg tit har talt om, og som du sikkert allerede har hørt om, enten i sort model eller brun model. Hvis vi ser sådan lidt på kvaliteten, jamen så er det jo som regel, at man siger, at den skal være randsyet. Altså det man siger med den slags sko er, at de simpelthen lettere vedligeholde, de holder bedre, de flexer på en god måde i forhold til foden.
Hvem er den bedst klædte i Danmark? Altså, så tænker jeg, at den bedste, så vil man gerne have, at jeg nævner en kendt person, og det kan jeg ikke. Jeg synes jo selvfølgelig, at Peter Lund Madsen, han kan en hel del efterhånden. Sådan en fuldstændig sådan suveræn tøjjon, eller hvad man skal sige, han er svær at få øje på. Altså, den kultur er simpelthen væk i Danmark, og de bedst klædte, dem synes jeg, det var den, der en gang imellem optræder på den velklædte mand. Er du elitær? Altså, det er jeg nogle gange blevet konfronteret med, at jeg er elitær, fordi jeg går op i skrædderi, og skrædderi er jo voldsomt dyrt og sådan noget, og i den forstand kan du selvfølgelig godt sige, at jeg er elitær. Jeg har absolut ingen interesse i at være elitær. Jeg har overhovedet ikke noget behov for at rende rundt og være fint på den. Det jeg egentlig sigter efter, det er kvalitet. Jeg elsker kvalitet. Jeg elsker noget, det er godt lavet. Og så begynder ting simpelthen bare også at koste penge. Altså, det gælder jo ikke kun inden for tøj og sådan noget. Det er det samme med vin, ikke? Altså, først ligesom går enormt meget op i vin, jamen altså, så begynder de også at koste en hel del, de vin, fordi de gode vin, de bedste vin, dem med højeste kvalitet, de koster en hel del penge, og så fremdeles. Kvalitetsbegærlig, ja. Elitær, nej. Nævn 3 jakkesæt og jakker, man skal have. Blåt jakkesæt, marinblåt jakkesæt, et koksgråt jakkesæt, og en blå blazer med et par lysegrå eller mellemgrå bukser. Det er jo sådan, når man ser klassisk på det. Altså, så skal du egentlig også have en mere uformel garderobe, det er jo klart. Men det der med at begynde at nævne chinos og Oxford skjorter og så videre, som alle jo et eller andet omfang har, det, jeg lige vil sige, det siger jo næsten sig selv. At Church gode sko, ja, det bliver man jo tit. Altså Church har jo traditionelt et meget, meget stærkt brand i Danmark, og med god grund, altså det er en fint rensyet, maskinrensyet engelsk sko, og man diskuterer, om den koster for meget. Det er svært at vurdere. Altså, måske er det bedre en gang imellem at lægge ud med nogle rensyede engelske sko til halv pris for Barkley eller Chini eller sådan noget, eller Loke. Og så ligesom starte derfra, og så kan man eventuelt opgradere og få den sidste lille finish ved at gå til Crockett & Jones og Church, og måske endda gå endnu højere op og så gå til Edward Green. Eller man kan prøve nogle af de spanske skomager, som jo der også er en del af. Hvad synes du om Jørgen Leth-stil? Det er jo altid en person som Jørgen Leth, der hviler jo så mange øjne på, at folk de har så meget holdning til sådan en person som ham, så pludselig begynder at tale om hans stil, sådan helt unbiased, sådan helt uvildigt. Det mener jeg godt, jeg kan, men jeg tror ofte, det er enormt svært at vurdere ham, fordi han hænger så meget sammen med det, han siger, og det, han repræsenterer, og alt det der ting. Men lad mig prøve at forholde mig lidt. Jeg kan godt lide det der med, at han har sin egen stil. Jeg kan godt lide det der sådan lidt løse hørlook og sådan. Det passer jo til Sydland. Det passer jo godt til manden. Sådan den levemands og sensuelle sti, han ligesom har betrådt. Om det så sidder godt, det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, det er så interessant rent tøjteknisk betragtet. Altså, og det er ikke mit indtryk, at der er en eller anden særlig finish ved det, der gør, at det bliver så super interessant. Jeg ved godt, det er købt hos Armani og så videre, ikke? Men altså, når man går enormt meget op i beklædning, som jeg gør, og så er det fint beklædning, der er ikke noget videre interessant i det som sådan. Hvornår kan man bruge sorte sko, og hvornår brune? Igen så antager vi inden for den sådan mere formelle, traditionelle garderobe med jakkesæt, og der er det jo sådan, at sorte sko, de er jo altid gangbare til både det blå og det grå jakkesæt. Og jeg vil sige i dag, det er de brune også. Der er så visse steder på jorden, hvor man skal være lidt forsigtig med de brune, hvor det sorte er mest sikkert. Det kan faktisk gælde stadig nogle steder i London, og visse typer af brancher der, og i Østen også og sådan. Så sorte sko er altid det sikreste, men ellers kan man jo sagtens bære et par brune lædersko i dag til et jakkesæt. Eller man kan også bære brune sko om aftenen. Altså, men igen, der synes jeg så, at sorte sko fungerer bedst sådan belysningsmæssigt, og sådan noget. Brune sko får sådan en mærkelig farve i aftenbelysning. Så sorte sko er vi generelt faktisk mere sådan gangbare til jakkesæt, men brune sko, dem skal man lige tænke over en ekstra gang. Hvad er den vigtigste faktor i udviklingen af moden? Det kunne man skrive en doktordisputats over. Jeg har dog engang tænkt over det, og jeg tror at faktisk den vigtigste faktor er teknologien, og ikke mindst det, der foregår inden for tekstiler. Og jeg har tit tænkt over det man har set inden for outdoor tekstiler i 80'erne op igennem 90'erne med udvikling af Gore-Tex og sådan noget. I 70'erne var det jo helt forfærdeligt, alle de der polyestermaterialer. Men der er jo virkelig sket noget
i 80'erne og 90'erne, og det man læser om i dag med alle mulige tekstiler med kunstig intelligens i, og Internet of Things og alle de der ting, der sker helt klart, og 3D-print og sådan noget, der sker enormt meget inden for tekstiler, og jeg tror, vores beklædning, der hvor det virkelig kommer til at ændre sig, det er på tekstilfronten, mere end sådan designmæssigt. Hvor lange skal bukser være? Der er jo den har jeg også nævnt flere gange, at bukserne lige, eller buksefoden lige akkurat skal skælve på skoen, når man står ret op og ned. Jo bredere buksefoden er, jo længere er der nok lidt behov for skoen at bukserne er, for ellers begynder det ligesom at sejle rundt. Hvis du kører med den der, som jeg har i dag, den der meget moderigtige, meget smalle buks, jamen så kan buksen være lidt kortere, og så vil den ikke sejle så meget rundt, fordi den er så smal dernede i forvejen. Så det er lidt smag og behag. Man må prøve sig frem og finde ud af, hvad der lige passer en bedst. Der findes ikke en absolut ret længde, og hvis der er nogen, der prøver at bilde dig ind, så er de galt på den, og du skal ikke lytte til den. Nu begynder det at regne. Oh my gosh. Hvornår skal man bruge hvid skjorte, og hvornår en lyseblå? Ja, hvid og lyseblå er jo de almindelige skjorter til jakkesættet. Til daglig, jamen, altså der fungerer de hvide og lyseblå både med grå og blå jakkesæt, eller for den sags skyld brune jakkesæt. Nogen kan mene, at en lysblå skjorte kan have det lidt vanskeligt med et koksgråt jakkesæt. Måske med et mellemgråt jakkesæt, men med et koksgråt, der kan der være nogle problemer. Men ellers, til daglig, til jakkesæt, det er sådan lidt smag og behag. Det er så klart igen, der kan være nogle dresskoder, der kan være nogle normer, der kan være nogle kulturer, nogle brancher, hvor man ligesom går i en hvid skjorte, for eksempel. Og så er der også det om aftenen, der vil jeg sige, hvid skjorte, klart bedst. Lyseblå virker sådan, ja, dagagtigt, som ikke rigtigt. Om aftenen, hvid skjorte, kør på den. Hvad er forskellen på, hvad er forskellen på et godt snit og en god pasform? Det kan næsten være synonymer, de to ord. Snittet går på den måde, den figur, den tredimensionelle figur, som tøjet det udgør. Og det gør pasformen på sin vis også. Altså jeg bruger som regel snittet lidt mere, når jeg sådan betragter tøjet udefra. Altså hvilken form for taljering har det, hvor lang er jakken, hvordan ser det ud, hvad er det for noget, det sådan vil illudere jakkesættet. Mens jeg bruger pasform sådan lidt på den indvendige side af snittet, kan man sige, lidt på den indvendige side af tøjet, det handler om, at der skal være en harmoni mellem tøjet, mellem snittet og så den pågældende figur. Altså det skal fungere sammen. Jakkesættet skal passe i den henseende. Så snit går for mig at se lidt mere typisk på det ydre, mens pasform går lidt mere på det indre af tøjet af jakkesættet. Hvad synes du om Mads Christensen? Det er et frækt spørgsmål. Jeg har aldrig mødt ham. Jeg kender ham ikke personligt. Jeg kender ham kun fra medierne. Han virker til at være en kvik fyr, en fyr med en god intuition, det må jeg sige. Hvis vi ser sådan tøjmæssigt på det, så er jeg også jo lidt i samme boldgade som ham, altså med den klassiske ærmode, jakkesæt og så videre. Når det er sagt, så er der helt klart også nogle forskelle. For mig at se, så er han meget knyttet til 80'erne og hele den der yuppie-blærerøvstankegang, som man jo også har slået sig op på, hvor det handler om at være en rigtig fedt højben og smart og flot og så videre. Hvor måske han forandrer sig lidt på den front. Jeg tør ikke sige det, og blevet sådan lidt mere moden. Men i hvert fald, hvis man slår op i hans bøger, så er det jo meget den stil, klassisk stil, der køres. Hvor jeg helt klart mere er sådan en mere, jeg vil sige klassisk herremode. Mere diskret, mere engelsk, mere sådan traditionsorienteret. Mere vægt på håndværket og sådan noget. Hvorfor er moden så smal i dag? Ja, og det er den. Altså unge mennesker, meget unge mennesker, der støder på jakkesættet første gang, de tror ligesom, at sådan skal et jakkesæt se ud. Det skal ligesom være klistret til kroppen, og bukserne skal ligesom være som nedløbsrør. Og virkeligheden er jo, at det er i den grad en mode, som har sat sig igennem siden slutningen af 90'erne, starten af 2000'erne. Tidligere, i 80'erne og 90'erne, der var der meget mere hvidt i det. Man kan sige, at det var lidt smallere i 70'erne, men sammenlignet med i dag var der stadig en del hvidt i, og det samme med 60'erne.
Og 30'erne og 40'erne og 50'erne, jamen, der var klart mere hvidt i. Jeg vil faktisk sige, at man skal helt tilbage til før 1. verdenskrig, da der var det her meget sådan viktorianske kropsnære snit stadigvæk. Det stadig gjorde sig gældende, for at finde en periode, hvor det har været så smalt, som det har været de sidste 10 år. Jeg mener, det er en outlier. Jeg mener, det er noget, som så at sige kommer til at rette sig op, og jeg mener allerede, det sådan set er begyndt at rette sig op. Jeg synes, der er nogle tendenser til, at jakken bliver lidt længere, og reværet på jakken bliver lidt bredere. Der er helt klart nogle tendenser til, at vi er på vej væk fra det smalle. Hvorfor det er så smalt, hvorfor folk er så glade, så læste jeg sådan en artikel for nylig, og sagde, at det handler om, at vi i dag går enormt meget op i vores krop, og vi går i træningscenter, og vi er alle sammen super fitte, og vi vil rigtig gerne vise den krop frem, og så er det jo rart, at klæderne de er tæt siddende, så man ligesom kan se biceps og brystmusklerne. Det er der måske noget om, at det hænger sammen med sådan en meget anatomisk orienteret fase, som vi er i nu. Findes det ord. Skal den tykke mand og den tynde mand klæde sig forskelligt? Se, det er jo også sådan nogle tip, der triller rundt i den klassiske herremåde, at som tyk mand for eksempel, så skal man gå med en anelse korte bukser, og jakken skal være en anelse kortere, og man skal passe på med et dobbeltradet jakkesæt. Og ja, det skal man måske. Man skal dog altid se på det i praksis. Det kan sagtens være, at selvom du er godt i stand, at et dobbeltradet jakkesæt sidder godt på dig, og at du kan gå med en lidt længere jakke. Det handler jo også lidt om proportionen mellem overkrop og underkrop. Altså, du kan være høj og så have relativt korte ben og lang overkrop, og du kan være lille og have relativt lange ben og en kort overkrop. Og det aspekt skal også med ind i det. Det man sigter efter hele tiden er jo en eller anden form for sådan balance og harmoni, og hvad den præcis består i, det er altid en konkret vurdering, og der skal man passe på at læne sig for meget op af regler. Hvad synes du om uforrede jakker? Uforrede jakker er meget op i tiden som sommerjakker. Hvis man går til skrædder, så vil mange tilbyde det, i hvert fald italienske skrædder, og det er da bekvemt sådan varmemæssigt, at man ligesom kan slippe for foret i store dele af jakken, og varmen lettere så kan slippe ud. Der kan så være et par ulemper. Jakken kan så at sige fange skjortestoffet lidt for meget, og så nede ved slisserne, jamen mangler der måske nogle gange lidt hold i slisserne, når man ikke har stoffet, eller når man ikke har foret til at holde det på plads. Det kan man kan så lave nogle andre ting for at holde det på plads, men altså det er klart, man kan få en lidt mere urolig jakke, når man har en uforet jakke. personligt så vælger jeg det egentlig ikke særlig tit. Jeg går mest efter foret jakker, også om sommeren. Ellers øvrigt rigtig god sommer. Vi tales ved.